sammen, og velkommen til Minecraft her. Det er min første video inde på Minecraft her. Jeg har spillet det mange gange før, så skal jeg lige se det op her. Ja. Jeg håber, I kan se lidt her. Jeg har spillet det før, men den kan bare... Det er for lang tid. Jeg ved godt, hvordan man gør. Men jeg fandt en villager her. I starten. Så ja. Der var en ko. Ja, det er morgen. Den bruger jeg så cirka. Jeg tror faktisk lige, jeg finder noget her. Nå ja, det er faktisk altid godt at finde en snyd. Så lad os se om. Ja, jeg ved godt. Nogle gange er jeg lidt ond, nogle gange er jeg sød. Og heroppe er jo tårnet på. Tårbad. Hvorfor har de så mange? Skal finde en snyd heroppe. Det kunne være det der. Det der, det er snyd. Men der er 3. Hvorfor har de jo... Hvorfor... Vent. Den her. Jeg har lige lært noget nyt. Jeg kan ikke... Fordi... Sådan vil det være i aften. Sådan der er det, vi går ind i mit hus. Sådan der. Godnat. Det er morgen, tror jeg det. Det er morgen. Jeg faldt bare lige ind og fortælle. Det så jo uhyggeligt ud. Her. Ja.